Nu vil Michael drikke alt det saftevand der på tid. Vi begynder om 3, 2, 1, nu! Du var hurtig. 48 sekunder. 48 sekunder. Fuck, du var hurtig. Hvordan kan du lige gøre det så hurtigt? Har det godt i maven? Nej. Fuck. Det var sgu dejligt. Han var i hvert fald den hurtigste. Nå, Tak. så sætter vi. Så der er den ind. Sætter vi vaske lige den her.